Den sidste har han så fået gratis. En dag, så var jeg i tidsnød. Jeg havde jo ikke rigtig tjek på det der med at organisere tingene. Jeg havde faktisk lovet mig ud 2 steder på en dag med et par timers mellemrum, men jeg havde faktisk ikke tjekket, hvor mange tog og busser de kørte, vel? Så jeg beklagede mig lidt til Kai. Så han tilbød så at køre mig til et foredrag. Han var nok lidt nysgerrig, for kunne en dame mon sådan noget? Og det blev en rigtig hyggelig dag. Så efter nogle dage, så bød jeg ham på middag, som tak for køreturen. Jeg fik støvsuget, pyntet op med blomster og fundet musik frem, hvilket jeg slet ikke havde haft lyst til, siden Erik han var død. Man ville jo gerne gøre en god figur. En fremragende chauffør med en god bil, han var nok værd at holde på. Især i en situation, hvor der efterhånden var rigtig mange aftaler i kalenderen. Praktiske gris, tænkte jeg. Det var nok ikke hele sandheden, vel? For der var altså lige de der øjne, og så det dejlige smil, der ustandsligt tonede frem på min nethinde. Så en aften stod han der med blomster, i jakkesæt og nypudsede sko. Desværre blev det altså ikke den fine middag, jeg havde lagt an til. Bøfferne, de var faktisk mere end gennemstegt. Jeg var vist kommet helt ud af trit, det der med at lave mad. Jeg levede faktisk af rå havregryn, og så den der Marabou-chokolade med nødder. Det kunne jeg leve længe. Men det kunne jeg ligesom ikke rigtig byde i landet. Men han tog det altså også pænt, det der med bøfferne. Og det var altså mange år siden, jeg havde fået så smukke roser af en mand. Så er det lige jeg spørger. Hvem har du kysset i din gadedør? Han fortalte, at han boede i et sommerhus lige i nærheden af Trungården, så nu ventede jeg bare på en invitation. Men det tog altså sin tid. Han skulle altså lige tørre støv af først. Og der måtte være meget at tørre støv af, det var længe.